taler usagte ord, din undvigelse, mit uskyldsvigt, når musvågen indtager byttes plads. Nålene tyster skovens tilbagelagte skridt, lysningens hjortespring og duften af harpiks. Sårene smerter, når erindringen klipper ved. Kulden, der har sat sig i slægtens sidste led. Derude fylder sindet som himmel og jord vil. Snart udviskes det tabte af den nedtrådte sti. Opbegyndte sætninger tynger grenene ned. Ruderne vil dukke for at fryse udsynet til. Hegnet mister tråden, jeg holder hus med. Tiden er hent, når lugten af brændte broer driver forbi. Åndedraget vil frosse til vågens angst. Rorschachs sortblækkede syn, mit dyb med forfrosne forestillinger og blikket stift. Kom. Landskabet præsenterer sig kirkeligt fra den ene bakketop, forblæser næsten med spir mod endnu højere end himmel. Af og til en ensom skikkelse i modlys. Vej med en buket til den værbitte gravsten. Om søndagen samler vinden sig til orgelbrus, når præsten prækker tidevand for døve ører. Venter på den sidst ankommende, hvis tunge skridt støver evangelierne til. Og dørtaget knapper frakken til uafvendelighed. Og blikkene dukker de små ruder i egnens skik. Rustne længsler bryder af din høfters havgus. Her er hver dag en forvitret langsommelighed, indtil forblæst halmstrå ved festene.